Hvorfor er tigeren skrigende orange, når den lever i en grøn jungle? Og hvorfor har den egentlig striber? Jo, ser du, tigere er i toppen af fødekæden, og derfor har de ikke behov for at skjule sig for andre rovdyr, andet end de dyr, de jager. Og de fleste af tigerens byttedyr, såsom hjort og klovdyr, kan kun se et meget begrænset antal farver. De her dyr, de har lidt byttet evnen til at se farver, så de til gengæld kan se bedre, når det er mørkt. Fordi de her dyr ikke ser så mange farver, så ser tigerens orange farve faktisk mere grøn ud for dem. Og ja, så kan man jo godt se, at det er væsentligt sværere at se tigeren for en lille hjort. Og det er jo i hjorten for tigeren. Ja, dræb mig. Tigerens vertikale striber hjælper også med at skjule tigerens figur i træer og højt græs. Send lige en tiger i kommentarfeltet og følg for flere videoer.